kære mor. Farmen er endegyldigt tabt. Tilgiv mig. Sygdommen har drænet mine kræfter. Jeg kan ikke mere. Og i dag kan vi også glæde os over, at Karen er kommet hjem. Velkommen hjem, min kære pige. Må jeg have lovet, at vi ikke fortæller de andre om selvmordsforsøget? Hun er jo nedbrudt. Det må I huske på. Hvad har det Afrika dog gjort ved dig, Karen? Jeg ved ikke længere, hvem jeg er. Som om jeg kun har smerte og angst. Du skal genfinde din glæde ved livet. Det er selvfølgelig de historier, jeg begyndte at skrive i Afrika. Du må skrive her. Jeg ved godt, det ikke er Paris, men så må du forestille dig, at Rundsted søger scenen. Du skriver så vidunderligt. Det er jo ikke fantasi, din fortælling er mange. Nogle gange så drømmer jeg de mest forfærdelige drømme. Så kan de alligevel henrykke mig. Jeg ved godt, du er meget ambitiøs, Karen. Det behøver jo ikke at være liv eller død. Men det er liv eller død. I would like to show you my work. I'm sorry. We simply can't publish short stories by an unknown lady from Denmark. Ah! Den der afslag. Du har syltet min bog fra start. Du tror, at alting handler om dig! Karen Blixen is unconventional. Jeg leder efter en person. Et alter ego. Ligesom Janne. Du har skrevet en bog, der er forud for sin tid. I believe, to make great art, you need to put yourself at great risk. Du gør det ikke let for dig selv. Men nu er lethed måske også en ret overvurderet kvalitet.